På samme måde som at der findes flere forskellige måder at strikke hæl på, så findes der også flere forskellige måder at strikke tå på. Og vi kategoriserer vores tæer i 5 tåtyper. Germanske tå, det er sådan en lille flad tåtype, hvor stortåen er den længste, og de andre tæer, de er nogenlunde samme længde, men ikke lige så høje som tåtypen. Der er vist en spidstå her, den vil sidde rigtig, rigtig dårligt. Men på en græstå, hvor de midterste tæer ligesom er de største, hvor det går ud i en spids, der vil den her tåtype sidde perfekt. Hvorimod den smalle båndtå, som vi ser på rigtig mange strømper lige nu, den vil sidde super godt på den germanske, men rigtig dårlig på den græske. Og derfor så er det jo rigtig vigtigt, at du kender til mere end en måde at strikke tå på. At du ikke bare blindt følger det, der står i en opskrift. For hvis opskriften nu er strikket til, eller skrevet til sådan en båndtå her, men du i virkeligheden passer en spidstå bedre, så skal du være i stand til at bytte dem ud. Og det lærer du på min strikkebootcamp. Det er et 5 uger online strømpekursus, som der begynder her i uge 7. Jeg lukker for salg af pladser søndag kl. 20 i uge 6, og det var altså nu her på søndag.